dagens tema, så kan jeg godt bare sige det, som du har oplevet så mange gange før. Julen, den kommer bare nogle gange tidligt. Og det gør den også i dag. Jeg har nemlig valgt i dag at kalde min prædiken, eller min forkyndelse, for sikken voldsom trængsel og alarm. Og allerede der, så ved jeg godt, så deler jeg salen i to dele. Dem, der tænker, det var for tidligt, Simon. Og dem, der tænker, det synes jeg var, det var på tide, at nogen ville snakke om julen. Nu har jeg pyntet op siden 28. august, og har bare gået og ventet mig. Og har selvfølgelig kun hørt mine lister i skjul, så ingen tror, man er helt idiot. Men måske sidder du bare og er klar. Måske synes du, at du kunne godt lige have ventet en uge mere. Men nu har jeg mikrofonen, og du sidder, hvor du sidder. Så nu er du i det. Få det bedste ud af det. Og jeg skal forsøge at komme jer alle sammen i møde med det her. Forsøg at ramme dig, om du er i den ene lejr eller i den anden lejr omkring julen og det, som har med jul at gøre. Prøv sådan lige at smage på det, ikke sådan jul. Hvad popper der op i hovedet? Hvad sker der af tanker inde i os? Fællesskab, familie, fed mad, forbrug, for travlt, for meget, for lidt, fred, og måske endda også den her fantastiske julefred. Og når man kigger på billedet op på tavlen her, som jo bare er et symbol på, så hvad skal man sige, juleaften, fødslen med Jesus, så det er ikke sådan fred og julestemning, der præger billedet. Det er måske mere sådan en lidt kaotisk oplevelse for en ny familie, som nok ikke har inviteret alle de gæster, hvis de kunne have valgt anderledes til deres lille søns fødsel. Jeg har været med til 3 fødsler, hvis ikke man tæller min egen med, selvfølgelig, der var jeg der også. Men jeg har været med til mine 3 børns fødsler, og de var i hvert fald anderledes i den forstand. Der var noget færre mennesker. Det foregik et andet sted, og der var knap så mange levende dyr, der sådan gik omkring, mens at det foregik. Og jeg har ikke sådan noget mod dyr på den måde, men jeg satte pris på, at de ikke var der lige der i hvert fald. Jeg tænkte, det er måske det bedste for alle parter, at det var sådan. Men alligevel, trods sådan det der, så har jul noget med fred at gøre. I hvert fald i min forstand. Og ikke desto mindre, så kom den der lille baby til verden, midt i al trængslen og al alarmen. Og vigtigst af alt, så kom han til verden midt i al vores trængsel og al vores alarm. Og det kunne jeg godt tænke mig, bare at dele nogle tanker med dig her. Og ja, det er 100% sikkert, så tæt man kan komme, at Jesus ikke er født den 24. december. Jeg ved godt, nogen tænker, det har jeg læst i min bibel, Simon. Det kan ikke passe. Nu, julefreden er væk. Stemningen forsvinder, Simon, det fiser ud af ballonen. Og det er nok også for at gøre det endnu værre, heller ikke helt sandsynligt, at han blev født på sin fødselsdag. Han blev nok snarere født sådan 4-6 år før Kristi fødsel, hvis man følger tidsregningen. Og alle de der spørgsmål kan man gå og tænke, okay, hvad vil man med det, og hvad betyder det, og sådan noget. Og måske er det bare for i dag lige at udfordre dig på tanken om, det væsentlige er nok ikke at vide, hvornår eller hvordan. Tit så er det vigtigste spørgsmål at vide, hvorfor. Var det den 24. Var det og 0? Var det? Jamen lad os stadig fokusere på her til formiddag, hvorfor skete det? Hvorfor kom det? Ja, der sker fantastiske ting i verden, som vi ikke kan forklare, hvordan, eller hvornår, eller hvorledes, men vi kan se effekten af det. Vi kan se intentionen med det. Og den kunne jeg godt tænke mig at sætte ord på. I Johannes evangeliet kapitel 1 skal vi læse fra her i starten, som taler om det her. Der står, det sande lys var på vej ind i verden. Det bringer lys til et hvert menneske. Ordet kom til verden, en verden, som han selv havde skabt. Men verden ville ikke kendes ved ham. Han kom til sit eget folk, men de tog ikke imod ham. Men dem, der tog imod ham, dem, der troede på ham, gav han ret til at kalde sig Guds børn. De blev født på ny. Det er ikke en almindelig menneskelig fødsel, forårsaget af menneskers beslutning og handling. Det er en guddommelig fødsel. Ordet blev menneske, slog sig ned i blandt os, og vi fik lov at se hans herlighed, en herlighed, som den fuldkomne søn har fra sin far, fuld af nåde og sandhed. Det sande lys, Jesus var på vej ind i verden. Det er hvorforet i hele julefortællingen. Det er sådan omdrejningspunktet i, at der skulle være noget, der kom ind i vores verden.
Så var der nogle bump på vejen. Det var ikke alle, der lige syntes, det var den bedste idé, og alle havde ikke stemt for den dag, de sad der og besluttede det op i himlen måske. Og dem, han kom til, hans egne, kunne ikke sådan lige helt forstå, åh, hvad er det for noget? Og tit er det også det, vi har tættest på, som vi har sværest ved at lade inspirere os. Nå, det ved jeg godt, hvad. Jeg kender godt min familie, ikke? Jeg ved, hvad de har af fejl. Eller dem, der er tættest på, jeg har svært ved at blive inspireret, for jeg ved jo, hvad der er inde i. Og måske var det deres problem. De havde måske haft som sådan lidt for tæt på til egentlig at kunne se forbi. Men det var et møde med det sande lys. Det er ikke bare et møde med en baby i en eller anden krybbe blandt vildt levende kreaturer og andre ting og sager, der var der, hyrder og vismænd og hvad der igen dukkede op. Nej, det er faktisk et møde med ham, som profeten Esajas mange år før taler om. Siger, der bliver givet os en søn. Så kom en dreng til, jeg skal komme et barn. Og han er ikke bare en baby, han skal have navne som underfuld rådgiver. Vældig Gud, evighedsfar og fredsfyrste. Og jeg tror, at det der med freden ligger Gud på sinde, ligger Gud på hjerte. Ofte forbinder vi jo julen med det, og jeg kunne da godt tænke mig at prøve at sætte ord på, hvorfor jeg tror, at det med jul og fred hænger uløseligt sammen. At Gud han vil noget med det med fred. Det var ikke bare en baby, det var en konge. Det var ikke bare en baby, det var en vældig Gud. Det var ikke bare noget sådan lige nu og her, der skulle leve og dø engang. Det var noget evighedsfader. Det var vældig fyrste. Og den der sådan samme, hvad skal man sige, det samme paradoks, det forsøger den engelske lægmandsteolog og forfatter C.S. Lewis at sætte ord på. Måske mest kendt for historien om Narnia. Vi skal ikke løfte hånden, så alle kan se, hvor få der har læst den. Det har jeg set, det skal man lade være med her søndag formiddag. Men måske kender du historien eller har set videoen. Filmen må det jo være. Og han siger sådan her om det samme sådan, det samme storslåede sandhed. Så siger han, der var en gang i vores verden, hvor en lille stald indeholdt noget, der var større end hele vores verden. Ja, det lå i en stald. Ja, det lå i en krybbe. Ja, det var sikkert svøbt i hvad der nu egentlig var af hø og halm, eller hvordan det så ud. Men i det der nutidige, det der sådan præsente lige nu, der var der noget mere. Der var noget evigt. Der var noget, der gik ud over vores forståelse. Ud over vores verden. Og Jesus har den der tendens, skal det være min påstand, til at trække folk til. Allerede som baby, inden han overhovedet kunne ytre et eneste ord, andet end gråd formentlig, så trak han folk fra nær og fjern til sig. Trak folk til det lys, det sande lys, som vi skulle oplyse vores verden. Hyrder, vise mænd, ikke tre vise mænd, det står der ikke noget om, men vise mænd, måske en million. Det havde været mange. Måske var de 10. Jeg ved ikke, hvad man rejste dengang. Det beskidte dusin. Jeg ved ikke, hvordan det så ud. Der var i hvert fald nogen, der besøgte ham. Og de havde så tre gaver med. Jeg tror, at det så har man tænkt, så var der nok tre. De har ikke været sådan nogle nære typer, der ikke tog en gave med hver. Det har de nok ikke gjort. Måske er det det, der er resonemanget. Men de rejste for nær og fjern for at få lov til at se den der lille baby, som jo skulle sætte et evigt præg på den verden, som vi kender. Om vi tillægger ham værdien af at være Guds søn eller ej, så er det jo uomtvisteligt sandt, at Jesus har gjort noget ved den verden, som vi lever i. Han har sat et aftryk. Du har garanteret stødt på udtrykket, så englene synger. Jeg tror også, det har været et tv-program engang, så englene synger. Måske kommer det herfra. Juleevangeliet, Lukas kapitel 2. Hyrden, der ligger ude på marken, og vi kan læse sammen fra vers 13, hvor der står: med et så var der sammen med englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang: ære være Gud i det højeste og på jorden, fred til mennesker med Guds velbehag. Det var så englene måtte synge, den dag Jesus kom ind i vores verden. De sang om en ting: ære til Gud og fred til mennesker. Ikke de mennesker, som Gud havde velbehag i, men fred til mennesker, for dem har Gud behag i. Ikke sådan en udvalgt skare, ikke de rigtige, ikke dem, som lige var der på stedet, eller dem, som så med live lige den pågældende dag, men bare til mennesker, for de har Guds velbehag. Den engelske siger det: peace and goodwill toward man. Og den her fred synes jo at være gennemgående i hele beretningen om jul. Hvad er det egentlig, det handler om? Jeg kunne godt tænke mig bare at dele tre aspekter med dig omkring det med fred. Tre måder, som jeg tror, at freden har indflydelse på vores liv. Og måske sender hjem i dag
med en anden idé om, hvad er det egentlig julen, den handler om. Den første, det er fred med Gud. Englene måtte synge det ud, sige, ære til Gud og fred til mennesker. Udgangspunktet, starting pointet, sådan der, hvor det hele har sit udspring, er i, at Gud ønskede fred med os, og vi fik fred med ham. Det er jo julens budskab. Englene måtte synge det, og vi læser også, hvordan Paulus skriver det i Romerbrevet kapitel 5. Han skriver, I er nu retfærdiggjorte, fordi I tror på Jesus, og derfor så har I fred med Gud. Hele julens udgangspunkt, mener jeg, er et Guds udtryk for at sige, jeg vil sende noget til verden, som på mine vegne, som fuldt ud, som jeg skal stifte fred med de mennesker, som der er. Ikke en Gud, som ønsker straf, ikke et møde med en fordømmelse, ikke et møde med en Gud, som jo selv har sit på det tørre og venter på, at det går op for dig, du ikke har det. Men et møde, som er et forsonende møde. Et møde, der handler om, sige, i den her krybe, i den her lille stald, der ligger der noget, som går ud over det, som vi kender. Og i det, så er det første punkt, vi skal på, det er, at vi har fred med Gud. Gud, han er ikke din fjende. Det kan godt være, at du tænker, jamen jeg tror ikke, vi har vores på det tørre, mig og Gud. Det kan være, at du selv synes, at det mest naturlige vil være at være fjende med ham. Det vil selvfølgelig være et interessant sted at så sidde, hvis det var din grundtanke helt ind i. Men skulle det være tilfældet, så er det i hvert fald min påstand, at Gud ikke han er, at Gud ikke er din fjende. Selvom livet er fuld af trængsel og fuld af alarm, og man skal gå så varm nogle gange, så er Gud der midt i det, som det sande lys, som giver os sin fred. Gud rakte ud til os. Og hele udgangspunktet er at møde en fortælling om, at Gud står der med sin åbne favn, sine arme, som han rækker ud og siger til mig, jeg vil gerne relationen med dig, Simon. Jeg vil gerne relationen med de her mennesker. Vi havde forsøgt igennem alt muligt andet at bygge broen over, og erfaringen var, da man evaluerede til sidst på det hele, det kan ikke lade sig gøre. Jeg kan ikke række mine arme og mine gode gerninger og min stige med tro på helt op til himlen, så Gud kan ligesom sige, nej, du er der næsten. Det duer ikke. Så Gud var nødt til at lave det omvendte regnestykke. Så ved du hvad, vi sætter det omvendte fortegn på. Jeg rækker ud til dig, der hvor du er. Der hvor du er i alarmberedskab og i trængsel. Eller bare har det godt. Det jeg rækker ud til dig, Simon. Og vil dig. Og han rækker også ud mod dig. Sådan helt ualmindelig søndag formiddag. Hvor du har en naturlig oplevelse. Men er et overnaturligt væsen. Den anden del, jeg kunne ikke lade være, det måtte lige komme med. Jeg synes lige, det, ja, jeg skulle have vidst det. Jeg tager med til Aulum, så gør vi et eller andet. Den næste del, det er fred med andre. Julen bliver et møde, eller et minde om, at i den tid, for det ser vi jo sådan rent menneskeligt, så er der en tendens til, at den høje tid, i hvert fald ofte kan samle. Den er også en smertefuld påmindelse for mange. Fordi at man jo måske i familiesammenhæng ikke kan mødes den aften. Men sådan en underliggende tone i det opfordrer til, at det må være fred, der råder i julen. Det er det ikke for alle, og det er desværre jo en kendt gerning for rigtig mange. Men jeg tror, udgangspunktet for julen, for Guds møde med os, det er at minde om, at når jeg har fred med ham, så må jeg gøre mit bedste for at holde fred med de andre. At den nåde, jeg har mødt, den fred, som blev mig til del, ganske ufortjent, den har jeg også pligt til, i hvert fald mulighed for, at dele ud til dem, som er på min vej. Jesus taler selv om det i bjergprædikenen, som du selv kan læse senere i dag i Matthæus kapitel 5, taler om, at dem, der stifter fred, de skal være salige, for de skal kaldes Guds børn. Der er så noget guddommeligt i det der med
at møde nogen med fred. Dukke op på fremmed grund, i fremmed land, i et andet menneskes liv og sige, jeg kommer med fred. Skyd ikke. Jeg er her, fordi jeg vil dig noget positivt. Jeg vil bare dig. Det er jo det, der er hele udgangspunktet. Og det med fred og andre, det kan måske være en lettere størrelse for mange, end det at have fred til Gud. En svær størrelse at få tag i, hvad med Gud, hvordan ser det ud, hvad betyder det egentlig for mig, okay, han kan godt lide mig, det er da dejligt nok, men du ved, det kan være sådan en svær størrelse at håndgribe, og er måske oftest et sted, hvor troen må komme i spil. Man må sige, det vælger jeg ind i mit hjerte, og tro på, at det er virkeligheden. Men håndterbart bliver det måske aldrig rigtig helt. I et øjeblik kan det blive varme fornemmelser eller gode oplevelser. Men freden med andre, den er nemmere at få øje på. Det ser man nemt med sin nabo, eller med sin familie, med sine børn, eller med sin, hvad ved jeg, kollega, hvad det nu kan være, dem man bor sammen med. Det er lidt mere håndterbart for rigtig mange, og det er nemmere at se, og derfor tror jeg også nogle gange, at det kan være noget, vi har nemmere ved at forholde os til. Hvad betyder det der, at man har fred med Gud? Hvordan ser det ud? Fred med andre? Det kan jeg forholde mig til. Men i det, så kommer det der uhåndterbare. Det er lidt for store. Det, der godt kunne være en krybbe og alligevel gik ud over, det tror jeg kommer i spil i fred med andre. Jeg tror, at Gud han nogle gange træder på banen i det. Der er ikke noget, der kan afslutte trælse og forfærdelige ting, som en, der siger, skulle vi ikke bare holde fred? Skulle vi ikke bare sige, ved du hvad? Jeg har gjort så mange dumme ting. Det beklager jeg. Skal vi ikke bare mødes der? Helt fra de mindste til de aller ældste, så er det jo en virkelighed. Den sidste del, det tror jeg kan være for nogen en virkelig, virkelig udfordring. Det har jeg erfaret med mig selv. Den sidste aspekt af freden, det er fred med sig selv. Fred med den, som jeg er. Fred til mennesker, sang englene. Og unægteligt så lever vi jo i den mest privilegerede tid, nogen anden generation er vokset op i, hvad angår muligheder, hvad angår ting, som der kan være til gavn, til velsignelse for os, ting, som kan hjælpe os, ting, som kan gøre vores liv bedre. Og alligevel, så er det sådan min grundfornemmelse, både i mit professionelle virke og i mit job, som har med kirke og andre mennesker at gøre, at mennesker oplever uro, ufred, disharmoni i en alarmerende høj grad. Selvom det udefra burde se rigtigt og godt ud. Selvom når man kiggede på maleriet og tænkte, hvis jeg bare var født dengang, du kan næppe møde nogen, tror jeg, af de tidligere generationer, som ikke ville ønske, de havde de muligheder, vi har i et eller andet omfang. Og selv i den der mærkelige situation, så er folk urolige, og vi har ufred indeni. Man kan godt lukke døren til de andre og sige, nu lukker jeg døren, nu kan jeg køre mine børn. Eller lukker døren til noget andet derhjemme, det kunne være ens kone eller fjernsynet, eller det kunne være whatever, ens telefon, man kunne slå den fra, ikke, og sætte den på lydløs, man kunne lukke for notifikationerne på uret, man kunne gøre alle de der ting, proppen i toilettet, et eller andet. Og gå ind i et skab og holde sig for ørerne. Og så kan man jo ligesom forstumme den larm og uro og trængsel, der kan være udenfor. Men det lukker jo ikke stemmen, som er indeni. Hvad gør man? Hvad stiller man op, når man ikke kan slukke for det inde i mig, der fortæller mig, at tingene ikke er, som jeg gerne vil have, de skulle være? Noget af det er jo inden for min egen rækkevidde. Jeg kan jo opføre mig pænere. Det er et sted at starte, hvis det er det, jeg har som ufred. Men noget ligger også ud over, tror jeg. Det der, som man siger, men du gør det bare lige sådan og sådan. Noget af det ligger i det der, som har med det store billede at gøre. En fornemmelse af, jeg kan have fred med den, jeg er. Jeg kan have fred i mig selv. Hvile i, at jeg er nu engang sådan, som jeg er, fordi Gud valgte at sige, dig vil jeg gerne have fred med. Dig accepterer jeg. Dig kommer jeg i møde der, hvor du er, sådan som du er, med den, hvem du er. Der kommer jeg dig i møde. Først som billedet af en lille baby, harmløs og har brug for hjælp.
men i billedet også forståelsen af noget, der går langt, langt, langt ud over, hvad vores verden kan rumme. Og hvis du sidder og tænker, det er måske den, jeg har sværest ved i dag, Simon. Det er fred med mig selv. Så håber jeg, og vil også gerne bede for, at Gud skal møde dig i det også. For jeg tror, han har brug for at komme på banen i det der lidt lukkede rum for så mange af os. Den personlige, private sfære åbne op for at sige, Gud, jeg har måske brug for, at du også kommer ind i mit liv. Filipperbrevet kapitel 3, eller vers 4, undskyld, siger sådan her, vær ikke bekymret for noget, men sig altid Gud tak og læg jeres ønsker frem for ham i bøn. Så vil I opleve, at Guds fred, som overgår al menneskelig forstand, vil beskytte jeres tanker og hjerter og bevare jeres tillid til Jesus Kristus. Det første lyder jo nemt. Så ham, du skal ikke bekymre dig. Jamen, hvad gør man, hvis man så bekymrer sig? Sig dem, jeg ikke bekymrer sig, ikke bekymrer sig, ikke bekymrer sig. Det fjerner jo ikke bekymring. Hvad gør jeg med det, når jeg sidder i det lukkede rum, hvor det kun er mig, ansigt til ansigt med mig selv, og alle mine fejl, og bare har mest af lyst til at trykke på bosserne og sige, og så luk for sjovet og sige, vil lad os få en ny ind på banen. Hvad gør jeg med det? Hvis jeg godt kan have fred med min nabo, og opføre mig pænt i det offentlige rum. Det med Gud er, det er, hvad det er, det forstår jeg ikke. Men jeg kan i hvert fald fornemme med mig selv. Vi er ikke på bølgelængde, os der bor herinde i åbenbart. Hvad gør jeg med det? Jamen, Paulus' opmuntring er at lægge det over til Gud. Se. Læg det frem for ham. I bøn. I tak. I en åben hånd, der siger, Gud, jeg tør betro dig. Det er inde i mig, som er trængsel og alarm. Gud, det vil jeg gerne, at du tager. Og hvad er så den næste del, som Paulus fortæller om? Jamen, det er Guds fred. Den der vidunderlige ting, som går igen, hver gang Gud møder os, hver gang Gud dukker op i vores liv, så går der et møde igen med det, som var hele udgangspunktet. Fra Gud til mig er der fred. Og så skal Guds fred, siger Paulus, som overgår al forstand. Hvorfor er det nødvendigt? Jamen, det er fordi, jeg kan godt nogle gange tænke, nå, men kunne jeg tænke mig til, hvordan det ser ud? Nej, det kan jeg ikke. Hvor er det heldigt, at Gud ikke sådan lader sig begrænse af, hvad jeg lige kan forestille mig. Hvordan jeg lige kan opleve det, så tænker jeg, måske føles det sådan her. Jamen, det begrænser ikke Gud, hvordan jeg lige kan eller ikke kan. For hans fred overgår min forstand. Overgår al menneskelig forstand. Og den skal tage fat i tanker, fat i hjerter og bevare dem i Kristus Jesus. Måske er det lidt for tidligt at snakke om jul, det ved jeg ikke. Måske var du på det ene hold eller på det andet hold. Jeg skal nok lade være med at spørge, hvem der var hvor. Men hvor vil jeg ønske, at vi i dag, inspireret af det, som har inspireret mig, kunne gå julen i møde, hvad jeg sagde med det her perspektiv måske. Måske kendte du det. Måske var det noget, du tænkte, men det tror jeg, Simon, det havde jeg hørt før. Måske var det nyt. Måske kunne lidt inspirere, måske kunne meget. Jamen, det er jo en sag, som du kender bedst. Men mit ønske er, at julen må få for de mange af os, hvor det ikke er tilfældet, et andet perspektiv. En forståelse af, at Gud møder os med fred. Ikke fordi det er jul. Det er bare påmindelsen om det. Det er bare udgangspunktet. Gud, han møder os med fred. 11 måneder om året. Du skal ikke overleve dem for at komme frem til julen igen. Gud, han møder os. Og som vi læste helt fra starten i Johannes evangeliet, så kom det sande lys til os. Og dem, som tog imod det, siger Johannes, de fik privilegiet og retten til at sige, jeg er et Guds barn. Jeg har alt det, der ligger i at være barn af nogen. Trygheden, sikkerheden, omsorgen, kærligheden, hensynene, alt hvad der ligger i det, det kan jeg tage imod og sætte Gud på pladsen for den relation som min far. C.S. Lewis, som vi læste tidligere, han sagde det på den her måde, at Guds søn kom til verden, for at vi som mennesker kunne få lov til at kalde os Guds søn. Han blev menneske, for at vi mennesker kunne sige, at vi kunne være Guds sønner.
Vi byttede ikke plads med Jesus. Du er ikke den nye Gud. Du er ikke den nye Jesus. Tag det roligt. Men privilegiet af at være et barn af Gud, det blev givet frit til alle. Så midt nu her, hvor højtiden jo står for vores alles dør, banker på stille og roligt, så vil jeg bare gerne åbne en anden dør på klem. Og sige, du kan få lov til at møde den fred. Du kan i dag få lov til at møde den Gud, som vi har talt om. Det sande lys. Måske for 10. gang, måske for 20. gang. Måske for 100. gang. Og måske også for allerførste gang. Så det perspektiv på julen, Simon, det vil jeg gerne give en chance. Og det vil jeg gerne invitere dig til at få lov til at gøre her søndag formiddag. At Guds fred må komme ind i dit liv og skinne. Ikke for at afsløre fejl og mangler. Ikke for at påvise alle kortræerne, som mit liv har. Men for at lyse en vej, som jeg kan gå på. At Guds lys må oplyse os. Hvis du nu fornemmer her til formiddag, mærker efter, at det, som jeg har delt, det kunne du godt tænke dig blev en del af dit liv. At det, som vi har haft sammen, det skulle komme ind over dig. Så vil jeg gerne bare invitere dig til at tage imod en bøn, som jeg vil bede. Efter jeg har bedt, så vil jeg indbyde dig til at bede med en anden bøn. Men jeg kan godt tænke mig bare at få lov til først at bede for alle dem, der siger, det her, Simon, det kan jeg mærke. Enten på den ene, eller på den anden, eller den tredje, eller alle måske er der fuld plade i mit liv. Det kunne jeg godt tænke mig at give ud til mig i dag. Kan vi så gøre det, at vi lukker vores øjne, så vil jeg bede ind over det, og så vil jeg invitere dig bagefter til at bede med. Tak Gud, du ser os der, hvor vi er. Du ser os for dem, som vi er. Og du accepterer og elsker os med det in mente. Du leder ikke efter ting, der skal ændre sig eller reguleres, men du ønsker os sådan, som vi nu bare er. Tak Gud, den her søndag formiddag, så må din fred gå os hver især i møde. Om det er freden med dig, Gud, som vi mangler. En forståelse af, at du elsker os og vil os. Om det er fred med andre, at du der vil lyse din fred. Eller hvis det er freden med os selv, evnen til at acceptere og elske det, som vi er, med det, som vi er. Uanset hvad der er vores udgangspunkt, Gud, så beder vi om, at du går os i møde her til formiddag. At dit sande lys oplyser os og skinner ind i vores liv og viser vej og giver håb. At lyset giver liv og giver vækst til de ting i vores liv, som er for dig, Gud. Jeg kunne godt tænke mig, hvis vi kunne bede en fælles bøn sammen. Jeg beder for, og så kan du få lov til at gentage efter mig. Så skal vi være det noget af det sidste, vi gør i dag. Så jeg beder for her. Himmelske Far, din kærlighed når mig i dag. Jeg ved, du kalder på mig. Kalder mig til at leve tæt på dig. Jeg bekender, at det lykkes mig ikke i min egen kraft. Og jeg har brug for at følge den vej, som du har vist mig gennem Jesus Kristus. Jeg ønsker at følge ham. Og giv mig mod til i dag at starte på ny sammen med dig, Jesus. Amen. Mens du bare har øjnene lukket, så vil jeg gerne bare spørge for modet, om der var nogen i dag, som siger, men den bøn, Simon, den betød noget særligt for mig i dag. Måske var det første gang, jeg bad den, eller måske så tillader jeg den en værdi i dag, som var det for allerførste gang. Og hvis det er dig, så vil jeg formodet spørge, om du vil løfte din hånd, mens de andre de giver dig dit privatliv. Og så kan jeg godt tænke mig at få lov til at velsigne dig der, hvor du er med den beslutning. Så er der nogen, der har gjort det, så må du godt bare løfte din hånd. Tak, så jeg vil gerne have lov til at velsigne jer. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit ansigt mod dig og giver dig fred. Vores gudstjeneste, den skal fortsætte nu her. Lovsangerne skal lede os i lovsang, skal synge sammen.
Og jeg vil gerne opmuntre dig til at bruge den stund til at tage det, som gik ind i dit hjerte. Hvis der var noget, du reflekterede over, noget, som der udfordrer dig, hvis du mærkede, at Gud på en eller anden måde rørte ved noget i dig, så brug den her stund, vi har sammen de næste 2-3 sange, til at respondere på det. Måske kan du alle teksterne. Måske kan du synge med lukkede øjne. Men så gør det. Måske har du brug for at bare læse dem, smage på dem, som de er. Men vær åben for, at Gud også i det møde lader sin fred komme ind over dig. Jeg har sådan en dyb overbevisning om, at nogen skal få lov at mærke i dag, at Guds fred, den tager permanent bolig ind i dit liv.